Du har filet på det. Ja, hurtigt, for der er nogle ord, man står over filer. Okay, hvis nogen med filer skulle arbejde. Det er blot. Okay. Du skal gøre det i takt. Ja, det gør det også. 1, 2, 3. Ja, nu er jeg Hjælp mig, jeg kommer nu, Jamme. Hjælp mig. Tag den op på skibet. Op til skibet. Nej, hvad var det? Nej, pis mig, jeg hjælper dig op. Nej, hjælp mig. Du bliver der jo. Nej, hjælp mig. Kom op med klovne. Skal vi gå videre? Ja, vi går videre. Tag det ben i benet. Jeg er med. Du var den forkerte vej. Det ser meget sødt ud. Og så må vi lige... Nej, det er ikke stående. Jeg vil ikke, at jeg har stående på Søren. Du kan slet ikke finde mig. Jeg er helt ude. Jeg er helt ude der, hvor Titanic. Jeg tager et stykke ud. Jeg tager et stykke ud. Du er så dum, du er. Nej, jeg er. Jo, du er. Højre. Hvor har jeg den? Højre. Kan du ikke se, der står sådan lige op? Den flyver. Se, det er mig, der har. Det er mig, der har. Jeg siger, det er dig, der har. Det kan man ikke, jeg vil lade sig under på hovedet. Okay, det er lige mit hånd af. Så, nu kommer jeg. Nå, skal vi hoppe ind til... Nu fløj den. Nej.